Her er min nyeste motorgenerator, som er en støvsugmotor, eller ombygget støvsugmotor. Og kort fortalt, så er den lavet lidt ligesom denne her, som er en vaskemaskinmotor, der jeg er ved at ombygge. Og I kan se, at den er lige blevet skåret til, så den bliver rektangulær. Og jeg har fjernet alt kobber på rundt omkring. Så det er princippet i det. Er den så, har jeg brugt nogle få komponenter for at kan lave en puls. Som I kan se dernede, der er en transistor, nogle modstandere og en diode. Og nogle kapacitors, som passer til batterierne, eller batteriet. Og nu kommer det spændende. Det her, det er et, kan I se, 12 volt 7 ampere batteri, som man bruger til blandt andet scooter og lidt mindre køretøjer. Og det har været helt dødt. Og normalvis, når sådan et batteri er helt dødt, så er det faktisk ret umuligt at oplade, og så bliver det smidt ud. Men med den her motor her, generator, er det faktisk lykkedes mig at vække det til live. Og det kan I prøve at se. Der er rimelig meget lys i. Og volten, den svinger lidt. Nu kan I se batteriet i uden belastning, altså med pæren på, så er den på 10,4, og så trækker den rimelig faktisk ned til 9,8. Og prøv at se der. Nu prøver jeg at sætte motoren til, og så kan I se, hvad der sker. Og det gør jeg lige herover, lige at sætte den i gang. Og så stiger den allerede op til 15,7. Og det er sådan set princippet. Man bruger nogle meget skarpe, eller den laver nogle meget skarpe pulser, som bliver ført over i de her ret kraftige kapacitors, som så bliver pulset ind i batterierne, eller ind i batteriet her. Og det er så det, der gør, at man faktisk kan oplade døde batterier igen med ret stor effektivitet. Det skal selvfølgelig tunes rigtigt, så alt det passer sammen. Og timingen fra rotoren der og hen til den magnetiske switch, som I kan se dernede, eller kontakt. Det er ret vigtigt, at den sidder præcis. Men ellers et utroligt let diagram. Det er en opstilling. Det tager lidt tid at få. Det tager faktisk længst tid med det her. Og så timingen på fra kommutatoren og ned til kontakten der. Nu kan jeg se, at nu er den faktisk steget allerede til 17,1 fra de 10 volt før. Ja. Jeg prøver lige at slukke for motoren nu, så kan jeg lige se, hvad der sker. Så har den faktisk allerede lavet, lad os se engang, hvad står den på. 11 volt står den på nu faktisk. 11,9, den falder en lille smule. Men på relativt kort tid, så det tager cirka, for et helt dødt batteri, tager det faktisk 10-12 timer. Og nu snakker vi om, det er helt dødt, og lade det batteri op igen. Men når det er konditioneret nogle gange, så går det faktisk meget hurtigere. Og batterier bliver faktisk bedre og bedre, jo mere man lader på den her måde.
Så det er meget spændende projekt, som jeg kun kan anbefale at prøve at replikere, for ja, det giver gode perspektiver. Jeg har også en anden lader, som jeg lige hurtigt kan vise, hvor jeg kan lade alle de her 8 9-volts batterier på samme måde. Lidt en anden model, som jeg lige kan prøve at vise. Jeg har et billede af heroppe. Ja. Tak for interessen, og jeg vil vise noget mere, når det på et tidspunkt her, inden så længe, med den her store motor, som skal lade nogle store bilbatterier, som det her